Jamen, jeg vil godt have lov til at sige velkommen. Der er lige sket det sjove, det er, at vi skal til fest i Herning med 850 andre mennesker. Det er lidt vildt at skal holde fest sammen med så mange mennesker. Men vi har booket os ind på Scandic Hotellet oppe i Herning. Regina hedder det, ikke? Jo. Jo, Regina hedder det. Vi har fået sådan en god, et godt værelse, altså en god suite, tror jeg nok, det er. Og det skal vi fandme lige vise. Så, og vi har ikke været inde endnu. Står lige med nøglen i hånden. Vi er spændt. Ja, meget. Se, hvad det er for noget. Ja, se her. Hvad gør man her? Og man gør sådan der. Sådan der. Og så må vi se, hvad det er for noget. Kom du bare indenfor? Ja. Jamen, hvis du bare finder Ja. Hold da kæft. Åh, hvor fedt. Ej, det er sgu da, det er da fint, det her. Ah, lille bord det hele også. Ingen problemer. Wow. Og udsigt. Hold da kæft. Det er sgu da et fint værelse, det her. Tak for kaffe. Er der bad? Ja, selvfølgelig er der badeværelse. Stort badeværelse. Ja, det er sådan, ja. Bare den simmer. Jo, vi skal lige have sat noget kort i. Jamen, du kan bare tage... Hvad så er det lys? Tag den her. Badeværelse. Det er en badesal. Det er marmor, det her. Ej, der er badekar. Ej, der er badekar. Woo! Jeg skal i bad. Jeg skal i badekar. Åh, ja. Hej. Ej, det er da fint. Det er super. Det er det. Og en lille skammel her. Ej, der er... Ekstra pude. Det har vi aldrig prøvet. Nej, det har vi aldrig prøvet. Det har vi ikke. Ej, det er da, det er sgu fint, det her. Fedt. Og tv. Ja. Og lampe. Og busstation. Og lampe. Ja, er der busstation hernede? Det er nede, ja. Og det undergår faktisk nogle fede lamper, det her. De spøjser. Ja. Lidt bedre end det i sidste uge. Ja. Og lænestolen. Og høvlebænken. Ej, det bliver sgu fedt, det her. Det glæder vi os til. Det glæder vi os. Og vi glæder os til at få noget at spise her klokken 5. Ja, fordi vi er rigtig, rigtig sultne. Og så kommer der morgenmadsvideo. Fordi de er også kendt for noget god morgenmad her. Og der skal vi også lave morgenmadsvideo. Det synes jeg næsten, ikke? Og morgenmadsvideoen, den kommer her. Det er kaffeautomaten. Ja. Ja, men godmorgen. Det er jo morgenmaden jo. På Scandic Hotellet i Herning. Og der er shots. Det er så. Og sådan en lidt alternativ måde at lave ting derpå. Det må give noget opvask, det her. Kan du huske, det havde de også? Jo, ja, det havde de, ja. Det må give lidt opvask. Og det er fint nok. Hvis det er sådan, de gør det, så er det sådan, de gør det. Og lige en håndværker. Ja. Spændt på kaffen. Ja, det er jeg også. Og lidt juice. Og et ingefærshot. Jeg er sulten. Vi skal have god morgen. Jeg gider helst ikke at spise bacon. Nej, du gider ikke bacon. Hvordan har du smagt røg? Den er rigtig god. Er den top? Den er rigtig god. Bacone. Ja.
Og det var ankelspølse. Var det det? Ja, okse ankelspølse. De smager rigt. Ja, det var de nok. Har du smagt? Ja, jeg har smagt, ja. Jeg skal se dig smage. Hvor smager det så stærkt, da? Hvad siger du til den? Jeg har smag i. Ja, jeg har smag i, ja. Ja. Åh. Nu vil jeg smage røræggen. Nå, lige prøv en gang her. Sjov detalje, men det er jo fint nok. Hulløg, det hele er der, ikke? Mhm. En lille smule. Ja. Ja. Det smager sgu da godt. Mhm. Og god røg, ikke? Den løber ingen sted i hvert fald. Det skal den heller ikke. Nej. Mm. Du vil have dit shot? Jeg skal smage. Det var lige en ingefær, Peter. Åh, oh, jeg skal smage på kaffe. Du ser lidt snærpet ud. Ej, den er ikke så stærk som den, jeg drikker det hjemme. Ah, god kaffe. Åh, oh, der er også pandekær. Ja, og pandekær. Og minispandauer. Og minispandauer. Ej, den er altså nuttet. Ja, den er lidt sur. Og her skal jeg Nutella på min pandekage. Og det er syltetøj. Jeg håber, de smager godt. De smager ikke lige så godt som mine pandekager. Det kan jeg tage for. Skal vi lave det en dag? Skal vi lave vores pandekager? Mine pandekager en dag? Ja, det kan vi gøre. Det ved jeg. Vi laver pandekager en dag. Jamen, det var jo en fin gang morgenmad her på Regina Scandic i Herning, hvor vi har boet her i løbet af natten her. Der er fint værelse. Det var sgu rigtig godt, og morgenmaden var, den var sgu også god, så der er ikke så meget der. Vi var til en lille fest i går med 850 mennesker, så der var god underholdning. Det var, så det blev lidt sent jo, ja, men nu er vi trætte. Men så kommer der video nu her, den næste video, Dirty Ranch Steakhouse, som vi vitterlig har set meget frem til. Åh, jeg håber, det lever op til forventningerne. Men en lille hotel- og morgenmadsvideo fra Scandic Hotellet her i Herning. Og super tak, fordi I kiggede med. Håber, det kan bruges til noget. Smid en kommentar ned i bunden, hvis der er. Giv et like, hvis I synes, det er i orden. Og så ses vi i den næste. Kan I have det godt?